Godmorgen, Katja. Godmorgen. Har du sovet godt? Mm. Du ikke sød at tage havregrynene? Jo. Jeg tror altså ikke, at havregrynene er her. Hvis du kigger på anden hylde til højre, så er der en pakke til dig. En monster high. Må jeg få den? Det må du. Det er Frankenstein. Det er monster high. Ej, tusind tak, far. Velbekomme, skat. Prøv lige at se zebraskoene. Er de ikke seje? Jo. Tusind tak. Det her er Frankensteins datter, Frankenstein, og hendes bedste veninde hedder Draculaura, og hun har også en hund, der hedder Watsi, og så er hun syet sammen over det hele på kroppen, og så har hun så en nål gennem halsen lige der. Og hun er 15 dage gammel, og man kan også få en dagbog med, hvor man kan læse helt vildt meget om hende, og så er der også en ret seje taske med et dødningehoved på, og i dag ved morgenbordet, der gik jeg så hen i et skab og skulle lede efter havregryn, men der lå så en monster high i stedet for. Og jeg blev helt vildt glad.